Hej. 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 Jonas. Og jeg skal se. Jeg ser Danmark og Portugal. Og lige nu står det 2 ud. Og Bent har scoret på hovedstød. Ja, og så heller jeg lidt. Ja, jeg skulle bare lige sige, om det virkelig er helt. Har du fat det, var? Har du fat? Har du fat det? Så du får sige. Åh, vi er en til. Nå,